Vi står herude i Naturcentret, og der har I valgt at holde rygestop her i Middelfart Kommune. Kan du fortælle lidt om, hvorfor holder I det herude? Jamen, det er anden gang, vi har rygestopkursus herude, og det har en baggrund i, at jeg selv er rigtig glad for naturen. Og motionerer i naturen, og går ture i naturen, og bruger den i forhold til stress og andre mentale ting. Og så har jeg lavet koblingen til rygestoppet, fordi at det er nogle af de samme emner, man beskæftiger sig med, når man stopper med at ryge. Fordi man bruger meget cigaretten til at finde ro, man bruger cigaretten til at regulere sit humør, man bruger cigaretten, som hvis man er stresset, på følelser og sådan nogle ting. Og der kan naturen bare nogle ting, som vi ikke kan få frem i et undervisningslokale. Og derfor så har jeg valgt at inddrage naturen i rygestopprocessen. Så det er noget med at komme ud i naturen, lave nogle øvelser i naturen, arbejde med mindfulness, med ro og mental sundhed, men også arbejde med fysisk ude i naturen. Hvordan kan jeg bevæge mig og få pulsen op og sådan nogle ting? Fordi det er noget af det, der er typiske emner i en rygestopkursus. Så udover I mødes her på Naturcentret, så er I også ude i naturen? Ja, vi laver sådan lidt en veksel, for selvfølgelig er der lidt øvelser og lidt information, som skal til, og nogle gange er vejret også så dårligt, at vi laver en lille smule indendørs. Så derfor så er det jo fantastisk, at vi har sådan et sted her, hvor man kan bruge undervisningslokalerne og stadigvæk føle, man er i naturen. Vi er ude hver gang. I starten er det knap så meget som i slutningen, fordi der er flere ting, man sådan skal have i spil. Og det er selvfølgelig også afhængigt af vejret. Jo bedre vejr, jo mere er vi udenfor. Så på den måde kan man veksle lidt her. Vi har jo vandet, vi har lidt terræn, vi har skov, og vi har mange muligheder her. Der er også borde og stole, så man kan sidde udenfor og få nogle snakke og sådan noget. Så det bruger vi sådan lidt afvekslende i forløbet. Nu starter du i dag med et hold. Hvor lang tid er man om, før man er, kan man sige, at kurset er slut? Vi starter i dag, og vi slutter den 23. maj. Og vi har en rygestopdato, der hedder den 22. april, så det er om cirka 14 dage. Og det er jo sådan, at man mødes et par gange, før man stopper med at ryge. Fordi jo bedre forberedt man er til et rygestop, jo større succesrate er der. Så man bruger de første par gange til at blive klog på, hvad for en type ryger man er, og hvordan man bedst muligt går ind i den her proces. Og så har man en dato, hvor man stopper alle sammen på den samme dag, og så mødes vi fire gange efterfølgende. Hvor man støtter hinanden i processen, og hvor vi er rigtig meget ude i naturen. Jeg synes på en måde, det lyder som en meget god idé, at man ikke lige så snart man møder op, så får man at vide, nu må du ikke ryge mere. Ja, og det er også vekslende, hvad skal man sige, nogen forestiller sig, at de skal være stoppet, når de kommer her. Men nemlig det der med at blive klar på, hvad det er for nogle situationer, der bliver svære, så man kan lave nogle strategier, og man kan få snakket om det, og man kan måske, vi laver noget, der hedder rod i røgen de første par gange, og det er noget med, at man bryder lidt ind i sine vaner, så man måske over de næste 14 dage trapper en lille smule ned, eller i hvert fald bliver klog på, hvilke situationer er sværest for mig. Hvor mange folk møder der op til det, og koster det her penge for deltagerne? Alle vores forebyggende kurser er gratis i Middelfart Kommune, så det koster ikke noget. I dag har jeg et hold på cirka 10, eller der er 10 tilmeldte, så jeg regner også med, at der kommer 10 i dag. Men det er jo en svær proces for mange, så nogen opdager selvfølgelig også undervejs, at de måske ikke er klar lige nu. Så hvor mange vi slutter, det er jeg jo spændt på, men jeg håber, så mange som muligt går igennem det. Hvad siger erfaringerne? Er det helt op til 50%, det lykkedes for, eller hvordan ligger det sådan cirka? Ja, det var det ved mit sidste kursus i hvert fald, og der havde jeg en fornemmelse af, at det lykkedes for flere end et traditionelt kursus. Men der er mange ting i spil, og det kommer an på, hvad for nogle personer, der lige er med. Så det er svært at sige noget om. Jeg tror, alle kender nogen, der har prøvet på at stoppe med at ryge, og der er rigtig mange, der falder i igen. Mange skal igennem det her flere gange, og man skal ikke tage det som et nederlag, men man skal prøve at hive de erfaringer fra sidste gang med sig, så man kan være endnu bedre forberedt næste gang. Og man kan sige, hvis man nu ønsker at deltage i sådan en rygestopkursus, hvornår kan man møde op næste gang og komme på et hold? Altså, vi har et par hold i foråret, et par hold i efteråret som regel, og man er altid velkommen til at ringe til os, og enten så kan man gå i gang med sin proces individuelt i samarbejde med os, eller også så kan man vente til næste hold. Så vi har sådan en liste, vi skriver folk op, der er interesseret,
Og så kan det være, at man rammer det rigtige tidspunkt, når det er, at vi har det næste kursus. Det er så sundhedsafdelingen i Middelfart, man bare kan ringe til, og så bliver man skrevet på. Ja, og man kan også gå ind på vores på Middelfart Kommunes hjemmeside under sundhedstilbud til dig, hvor der står kontaktoplysninger. Det lyder nemt at komme i gang, men måske lidt svært at holde op. Ja, det er jo altid vedligeholdelsesdelen, der er den svære. Og der forsøger vi at lave lidt netværk i det her også, jo, så man kan støtte hinanden også, når kurset er slut. Og om ikke andet, så kan vi håbe, at vi kan støtte op om nogle gode vaner, også ved at bruge naturen, så man kan ændre lidt på nogle ting, også på lang sigt. Mm. Ja, så livsstilen med at bruge naturen bare til at gå ture i, og det giver også lidt jo. Ja, det gør det nemlig. Ja. Der er nogle stykker fra det sidste hold, der stadigvæk går ture herude, og det er jo også en idé med at vise det her sted, at det er jo borgernes sted. Så hvis man først er blevet tryg ved det her sted, så har man måske større chance for at komme her igen. Du skal i hvert fald have tak, fordi du vil gøre os noget klogere på det her rygestop. Ja, selv tak.